Men vi stopper aldrig. Ja, det hele skal nok blive okay, så længe vi lover hinanden at blive indendørs og ikke lade den her pandemi sprede sig yderligere, end den allerede har gjort. Kæmpe store skud ud til hele vores sundhedsvæsen, som kæmper på højtryk lige nu. Vi sender dem al vores kærlighed herfra. Det er ikke så svært at gøre det, som vi gør. Vi skal blive indendørs, og vi skal bruge tiden på noget fornuftigt, noget produktivt, og vi skal lære at udfolde os selv, fordi det er forhåbentlig det, der gør, at vi kommer stærkere og hurtigere ud på den anden side. Så bliv inden døre. Bliv her sammen med mig og Burhan G, fordi nu skal vi tale omkring at lave musik, bruge sig selv, udfolde sig selv og lære at leve af det, som betyder allermest for en. Så kære alle sammen, inviter en ven lige om lidt, som ikke allerede ser med, og find notesbogen frem. Nu skal vi snakke med Burhan. Og så tjekket som han er, har han allerede anmodet mig. Så det kunne ikke være nemmere. Mine damer og herrer, find en kop kaffe frem, eller et glas vand, og send en masse hjerte. Se dem, når han møder ind. Det er et meget rart lokale at møde ind i, når der er god stemning. Velkommen til alle sammen. Hey. Hvad så? Jamen, der skal man lave den med stolen. Jamen, ja det er det, fordi så har jeg ikke lige pludselig hele skærmen for mig selv. Det er jo ærgerligt. Hvad sidder du på? Du sidder højt, ligner det? Jamen, jeg sidder på en barstol, faktisk. Nå, perfekt. Så hvordan er lyden, og hvordan er... Alt er godt. Alt er godt, okay. Alt er godt. Det er kun, hvis du er tilfreds med din beskæring. Det er kun, når du rykker tæt på den, forsvinder det. Okay, helt klart. Her er det perfekt, helt sikkert. Så holder jeg mig bare lige her. Okay, Burhan, prøv at velkommen til, og tak fordi du ønsker at være med. Jamen, tak fordi du ville have mig. Jeg så, det var en sindssyg line-up af folk, som er med. Jeg vil have sagt, ja, anyways... Men tak, fordi jeg måtte komme og snakke. Jeg vil lige sige til alle dine følgere fra din profil, som lige har taget den her. Mit navn er Jonas Risvig, og jeg er filmdirektør. Og hvis I er lidt forvirret over, hvad der foregår, så har jeg altså inviteret Burhan ind i mit lille virtuelle klasseværelse, hvor vi skal tale lidt om kreativitet og det at lave musik. Så hæng endelig på, og i øvrigt så har Reset Store været så mega seje, at de vil gerne byde ind til dem, som stiller spørgsmål til Burhan og jeg. Så alle de unge mennesker, der stiller spørgsmål, trækker vi os et lod imellem, og så er der et gavekort på 500 kroner til deres webshop, så man kan blive hjemme og stadig bestille tøj, så man er klar til foråret og sommeren. Så meld endelig ind, så tager vi altså det hele med. Burhan, prøv lige en gang, lad os lige starte der, hvor det hele jo starter for de fleste unge mennesker, når man finder ud af, hvad man gerne vil med sit liv, eller ikke vil med sit liv. Hvornår kan du huske, at det der musik var noget, du fandt ud af, at du rigtig gerne vil bruge en stor del af dit liv på? Jamen, lige så meget som jeg prøver at undgå i mit liv og prøve at lyde som sådan nogle interviews, jeg har læst med diverse artister, hvor klichéerne selvfølgelig larmer allermest, men der er jo bare en sandhed i det. Jeg kan huske tænk på 4-5 års alderen faktisk, at lyd, der gjorde indtryk på mig, lyd, som jeg godt kunne lide. Og det var alt fra, at jeg satte mig tæt på min forældres lille højtaler. Helt tæt ind af det der stof, så jeg kunne ligesom få alle frekvenser med, ligesom bas, og ligesom jeg virkelig kunne mærke det. Og så var det et hjem, hvor fjernsynet kørte, og så var der sådan nogle genudsendelser af USA fra Afrika, eller af det her show, hvor Queen spillede, hvad hedder det, Live Aid. Altså der blev ligesom de her ting, der blev ved med at blive sendt, og så kan man sige, det var nogle af de største performer derude i verden, der fik lov til at stå der. Så, men man kan sige, der hvor jeg virkelig, virkelig ligesom tog det til mig og sagde, okay, det her musik, det er virkelig noget, jeg ikke kan leve uden. Det var da jeg hørte Bad-pladen med Michael Jackson. Ja. Og jeg hørte den på kassettebånd, jeg hørte den på... Jeg hørte den på mit fritidshjem ude i Nordvest. Ja. Stærekassen hed det. Og der kan jeg bare huske, det kunne jeg simpelthen ikke forstå. Altså, at det kunne lade sig gøre. Så, altså, jeg kunne ikke forstå det her menneske. Altså, jeg forstod godt, ligesom,
jeg ved ikke, hvorfor jeg har sådan et billede af at lege med sådan nogle He-Man-figurer, og så har jeg sådan et minde af, at Thriller og nogle af de her tidligere ting, de kørte. Men jeg kan huske, da jeg så ham ligesom komme ned fra loftet i det der tøj med en mulig kæder på, og ligesom slå musikken an. Jamen, der var jeg bare... Det kunne det, så havde jeg solgt. Altså. Så. Kan du huske, hvad du sådan besluttede dig for? Det første var, du blev nødt til at lære, hvis du skulle i den retning der. Ja, altså jeg ved ikke, om jeg besluttede mig for ligesom at fokusere på én ting. Det er helt klart, at med de her artister, som jeg nævner overfor dig nu, der var det var jo hele parken, kan man sige. Det var folk, der både kunne udtrykke sig ved ikke engang at sige noget, bare stå på scenen og se triste ud, eller du ved, i deres tøj, altså du ved, det var en udtryksform, ikke? Det var, der var så mange ting, som man kan sige, så jeg tror, jeg tabede lidt ind i det hele, faktisk. Altså, for mig er musikken, det er det vel, håber jeg, det er for mange, men det er ligesom den der, det er det der at mærke noget, ikke? Det der med, du ved, sådan, altså, budbringeren, afsenderen, ham eller hende bliver nødt til at tro på, ja. når de synger den her sang, og det er i hvert fald noget, som jeg, kan man sige, uden at tænke over det, har hivet hen imod mange af de artister, som jeg synes havde gang i sådan nogle ting, ikke? Ja. Så, ja. Kan du huske, om der var en af de der forskellige ting, som du i dag lever af? Var der en af dem, som var ekstra svær? Altså var der noget, hvor du tænkte sådan, okay, shit man, det der med at synge, det kræver ekstra meget kraft for mig, eller det at skrive tekster? Ja, ja, helt klart. Jamen, selvfølgelig, der er jo ikke noget af det, der er specielt nemt, kan man sige, og der er jo heller ikke noget af det, der ikke skal tunes hele tiden. Det er jo både sangskrivning og min performance. Altså, det er ligesom det hele pakken, men jeg tror, jeg har været så... jeg tror, jeg har været så heldig, at jeg tillod mig selv ligesom at virkelig... Også ting, jeg ikke skulle bruge til noget i det, jeg laver i dag, men ligesom at tærpe og læse og forstå, ligesom, hvem er det her, og hvorfor gør den her sangskriver det her, hvorfor er der et klistermærke på det her album, hvor der står ham, der lavede, eller hende, der lavede det sidste album, eller sådan. Jeg prøvede ligesom at få alle de her brikker på pladsen, så jeg, det ved jeg ikke, så forstod jeg ligesom, jeg ved, det er svært at forklare, altså det er sådan en, altså jeg har jo lige så mange yndlingsproducer, og yndlingssangskriver, og yndlings... alle mulige ting, som ligesom meget som jeg har yndlingssanger og sangerinder, ikke? Så det er ligesom, ja. jeg kom hele paletten rundt, ikke? Så. Og det er også derfor, jeg gør de ting, som jeg gør i dag. Det er også det, der gør, at jeg sidder og producerer min egen ting, jeg spiller min egen ting, jeg indspiller min egen ting. Og du ved, og det har jeg gjort, kan man sige, over 10 år nu. Og de 10 år før dem, der var jeg så heldig at sidde sammen med to gutter, som hedder Louis og Frederik, som jeg lærte sindssygt meget af. Så ja, jeg tror bare, at det der med aldrig stoppe med at lære, altså det er sådan, jeg tror, at det vil overleve alle tider. Jamen, og nu kom du selv ind på det, fordi det er jo vildt interessant, det der med dig, Burhan, det her med, sådan, at du producerer selv, og måske skulle du prøve at tage os med fra den rejse, du så er gået fra, og have nogle dygtige folk omkring dig, der hjalp dig rigtig meget med det, ja, dem du lige nævnte før, og de lærte dig nogle ting, der gjorde, at du faktisk på et tidspunkt måtte have mødt et skift, hvor du tænkte, nu sætter jeg mig fandme hjem selv, og så tager jeg fuld kontrol over det her. Ja. Hvad har det betydet, og hvad skete der der? Jamen, det har betydet en hel masse. Altså, man kan sige, Louis og Frederik og det kollektiv, som hed Maximum Risk dengang, de åbnede ligesom en verden for mig, som jeg aldrig selv ville have fundet ud af, kan man sige. De introducerede fusionsmusik og jazz og dygtige musikere, kan man sige, for mig. Altså plader, som var altså instrumentalplader, og alle de her, altså det var sådan en helt ny verden for mig. Men man kan sige, det som jeg kunne mærke, at der ligesom ikke manglede, men hvis man lytter til for eksempel mine første to engelske albums, så det som jeg virkelig fik lov til at tilføre, da jeg fik lov til at sidde ved computeren selv og producere, det var poppen. Fordi den har jeg aldrig været bange for, og jeg havde faktisk også at bruge sådan et ord som pop, men i virkeligheden lidt mere udadvendt, lidt mere, kan man sige, da jeg fik lov til det, der kom musikken selvfølgelig også til at lyde helt vildt anderledes, kan man sige. Nu er det første musik, som jeg producerede selv, helt selv og turudgivet selv, det var en sang, som hed Kun Dig,
Og så lige efter det lavede jeg en sang, som hedder Jeg vil have dig for mig selv. Og så lavede jeg Mest stund. Og så at den der, de her ting ligesom begyndte at fungere for mig, så fik jeg ligesom også troen på, at hey mand, du ved, ikke fordi jeg siger, jeg ikke, selvfølgelig man skal have et team, og det er, jeg er ikke sådan en, jeg tror ikke, jeg kan det hele selv, men jeg kan gå rigtig langt i hvert fald i forhold til ligesom at udtrykke mig, og en hver lille hi-hat-rolle, og en hver lille ad-lib, og en hver lille break, at jeg selv ligesom står bag det, og det fører mig så også videre til, at jeg selvfølgelig, når vi så går ud live, også tager kapelmester-kasketten på også, ja? Fordi jeg elsker det, derfor. Til alle jer, der lige er tunet ind nu, mit navn er Jonas Risvig, og jeg er filminstruktør, overfor mig sidder Burhan, og vi sidder og taler om det her med at lave musik, og til alle jer, der sidder derude med spørgsmål, det er altså lige præcis nu, man skal droppe dem ned i kommentarfeltet, der er allerede kommet en masse, men fedt, der er altså et gavekort på højkant til Research, står på 500 kroner, så det er bare med at fyre noget sted. Og Burhan, lad os lige blive lidt i det her, ja. I det her, fordi hvad er dit setup så? Altså, kan du ikke prøve at beskrive dit arbejdsrum? Jo. Hvad skal der være for, at du kan lave musik? Jamen, hvad skal der være? Jeg har i virkeligheden, jeg har levet lidt som en nomade faktisk de sidste mange år. Jeg har ligesom lavet hvert projekt, hvert album har jeg lavet et nyt sted. Ja. På godt og ondt. Ikke? Altså, så jeg prøver ligesom at, både med vilje, men også sådan, det ved jeg ikke, jeg tænker måske ikke så meget over, men det der med, at hvert nyt greb, eller hvert kapitel, skal jeg også ligesom, der skal jeg også bruge nogle, der skal bruge nogle rammer, eller et andet miljø, for at kunne gøre det her. Og jeg ved godt, det lyder super forkælet, som om, at jeg bare går ud og, du ved, bare hiver noget fra hylderne, men i virkeligheden, nogle af mine bedste albums, har jeg lavet i en lejlighed, bare inde på et værelse, hvor jeg bare dedikeret et værelse, til et studie, kan man sige, ikke? Og noget af det, som Louis og Frederik faktisk lærte mig, det var det der med at få det hele ud af ingenting. Ikke? Altså, vi sad og arbejdede på en hjemmebygget PC, hvor kabinettet manglede, og man kunne høre den der ventilator bare blæse. Og sådan, så jeg har ligesom taget det til mig, så selvom det er fedt og du ved, at kunne gå i et studie, og du tænder det, og det, pulten står, og det hele blinker, og wow, alle dine presets er nice, og sådan noget. Så i virkeligheden, så jeg har lavet alle mine plader med et Apogee, et lille lydkort, et duet lydkort, og så har jeg en iMac fra 2010, eller sådan noget der, som virkelig er træt. og så har jeg en fed mic, og jeg har ikke nogen preamp, og alle de her ting her, du ved, så når folk hører, de bare sådan, åh, du ved, så der er nogen, der ikke tror på, at jeg ligesom laver mine ting på det, men det er også fordi, jeg ved ikke, om det er kvæg min opvækst, eller hvad det er, men det der med, at jeg skal bruge nogle begrænsninger, jeg skal bruge noget, det skal være primitivt, hvis ikke det er primitivt, så føler jeg ikke, at jeg får lov hele vejen, så mener. Ja. Altså, jeg kan ikke, lige så meget som jeg sidder og kigger på Splice, og kigger på alle de her, du ved, fede steder, hvor jeg tænker, åh, kæft, wow, du ved, kæft, lyder det godt bare nu, du ved, ikke? Der er det sådan, jeg føler mig låst, jeg føler mig begrænset, Så jeg sidder stadig, og det er heller ikke, fordi det skal lyde som sådan en, den her version er den fedeste version. Det er bare sådan, jeg har lært mig selv at lave musik, og sådan har jeg lavet, og det er sådan, jeg stadig sidder og laver musik. Ja. Det skal være, det skal ikke være for nemt. Det kan godt være et totalt abstrakt spørgsmål, det her. Ja. Kan du prøve at tage os lidt med ind i arbejdet med en sang så? Altså, hvordan starter den? For der starter den med melodien, eller starter den med beatet, ja. Eller er du på lyrikken, eller hvordan er det typisk for dig? Jamen der har været to ting. Enten er det ligesom et emne, et tema, som jeg virkelig gerne vil snakke om, noget som jeg tænker, okay, for eksempel den her scene, så single, som er ude, som jeg ser som en uge, så tænker jeg sådan, okay, vil du være, jeg bliver nødt til at skrive det ud fra en alene far, ligesom hvordan jeg har oplevet det her, og så har jeg ligesom det, og så er der noget musik, der kommer til mig, så er der sådan, men 90% af tiden, der er det melodier. Altså, der har jeg nogle melodier, og så knalder jeg dem ind i min lille memo-ting. Og så når jeg så kommer hjem, eller kommer i studiet og så videre, så kan jeg begynde at bygge akkorder på det. Og så prøver jeg ligesom, hvis melodien er fed nok, så skal den nok holde. Er du sådan en, der har 500 skitser liggende, eller er du meget mere sådan, nu går jeg ind og laver en ny sang, og så fortsætter jeg til, den er der? Og så Jeg bruger faktisk mindre tid i studiet, end man lige skulle tro.
Men det er fordi, at jeg rent faktisk i løbet af min dag og i løbet af resten af tiden, der skaber jeg. Altså jeg kan sådan, jeg kan ikke akkorde og så videre, jeg kan ikke skrive noder og så videre, men jeg har ligesom lavet et system, så jeg kan komponere op i hovedet, ligesom sige, okay, de her grundtoner til den her melodi, og så lige så har jeg sådan en lille stykke af et vers eller et eller andet, og så går jeg ned i studiet, så jeg tror mere på den model, hvor at man går ned i studiet, er målrettet, du ved, bruger de der 4-5 timer, eller hvor lang tid du nu tager på at få en fed idé, i stedet for at sidde dernede med mine homeboys, og du ved, jeg ikke bare høre beats, og ikke have en plan. Altså, jeg bliver nødt til at have der skal være et formål, jeg skal mærke noget, før det sker. Jeg er ikke en beatmaker, altså, hvad du mener? Jeg ved ikke, hvad jeg er. Jeg sangskriver, altså. Ja. Prøv lige at tage os med ind i dit live-univers, Burhan, fordi jeg var på en grøn koncerttur på et tidspunkt, hvor jeg kan huske, at hver eneste dag stod jeg med min kæreste og så, når du spillede live, fordi vi var skudt helt bagover over det show, og det var, altså til dem, der ikke har set dig live, det er virkelig en anbefaling. Næsten også, uanset hvor meget man kender din musik, så er man bare garanteret et pissegodt liveshow, og det er velspillet, og det er et fedt band, mand, og det er underholdende, og det er, fordi der sker hele tiden noget nyt, og det virker også til, at du har det enormt sjovt på scenen, men det virker også enormt ambitiøst, altså det er næsten et overkill. Selv stod vi i hvert fald havde det på Grøn Koncert, vi var sådan, okay, han giver os mere, end han havde behøvet her. Ja, det er rigtigt. Vi var klar på bare at synge med, hvad har du haft for nogle sådan ambitioner omkring det der med at komme ud på scenen? Jamen igen, ligesom da vi startede vores samtale her, der er mine forventninger til mig selv, og ligesom dem, jeg har kigget på, og har imiteret osv., det er folk, der kom ud af en røgsky, og... Ja. Skiftede tøj 3 gange i løbet af et show, og ikke var bange for, ligesom, at det skulle være et show, som er ens. Altså, det er sådan, og der har jeg hele tiden, der har jeg ligesom prøvet en masse forskellige versioner af, ligesom, og det der med bare gå ind og spille en koncert, det er ikke bare, men det ved jeg ikke, som du selv nævner der, det har jo tydeligvis været lige så sjovt for dig, som det var for mig, og jeg har sådan, så mange år inde i min karriere nu, der bliver sådan, jeg bliver nødt til at have det sjovt selv, jeg bliver nødt til at blive stimuleret, jeg bliver nødt til at gå på scenen med folk, som jeg ser op til, som jeg respekterer, det er også derfor mange af dem, at folk, jeg har fløjet ind fra USA osv., fordi det er ligesom, nu har jeg muligheden for at spille sammen med nogle af de her mennesker, som jeg bare har siddet og kigget på, og bare savlet, du ved, over, ikke, på jo. Alle mulige steder. Og så har jeg også bare en tidlig alder ligesom forstået det der med live arrangementer og lave et show, altså det der med, altså du ved ikke, jeg var ikke bange for at gå ind og købe DVD'er med whoever, og ligesom for at se, hvordan de har skruet deres show sammen. Ja. Noget af det, som jeg kunne huske, jeg så en NSYNC-koncert, jeg ved ikke, hvorfor jeg nævnte det her. Ja. Jeg kunne bare huske, jeg synes bare, det var så badass, og så begyndte jeg at finde ud af, okay, hvem er Capello? Nå, okay, det giver mening, ham er Capello, fordi han lavede også New Kids on the Block, eller blam, blam, blam. Klar. Og det var bare så fedt arrangeret. Altså, det er sådan, og det er lidt det, som jeg prøver at gøre. Og så nogle gange, som du selv siger, så kan det være for meget, fordi så kommer vi med lifte, der ikke engang kan være på scenen. Og, det er fedt. Og hvad ved jeg? Du ved, men det er sådan lidt... det ved jeg ikke. Jeg kan ikke... Jeg bliver også nødt til at gøre noget for mig. Altså, det er meget sjovt at komme ud i et eller andet sted, hvor folk tænker, hvad ved jeg, et eller andet, der slet ikke minder om det, jeg lige har lavet og været på scenen. Og så ruller vi op med læderbukser og lifte og kanoner og alt muligt. Men det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke. Det er bare dem, jeg gerne vil være. Jeg håber virkelig, du bliver ved med det, fordi at, det er også få i Danmark. Du startede også med at sige, at du kiggede meget efter Amerika, ikke? Men det er jo... Ja. Det er jo få i Danmark, som tænker, at man behøver at tage den dertil, fordi vi også godt bare kan lide fadølen i hånden, og så står man så står man på bøsescenen og synger lidt med. Men det er sådan en koncertoplevelse, jeg aldrig glemmer. Altså, og jeg havde ikke regnet med, at den kom. Nej, det var også lige at skyde, skyde gråsbue med kanoner, ikke det, man siger? Jo, det er rigtigt. Altså, det var sindssygt ambitiøst, men igen, vi havde det så fedt, og vi havde det sjovt, og jeg var bare stolt af, jeg ville bare sådan, jeg glæder mig til, at publikum skal opleve de her musikere. Yeah. Det var ligesom det, jeg gik allermest op, og jeg var bare sådan, glem lige mig i 2 sekunder, prøv lige at tjekke de her gutter. Yeah. Så mener, det er sådan,
Og du ved, jeg ved godt, folk måske ikke engang kender referencerne, og måske ikke engang hører de der reharmoniseringer, eller du ved, det kan godt være, at de ikke lægger mærke til de der ting, men et eller andet sted, så i deres underbevidsthed, hvor de sidder og tænker, okay, det her, det er anderledes. 100%. Og det er nok for mig. Ja. Okay, prøv at høre, Burhan, lad os lige prøve at tage, jeg lover alle sammen, vi skal nok komme til et spørgsmål til sidst, ja. Så skyder vi lidt fra hoften, men jeg har lige et par sidste ting her, fordi ja, fedt. I de perioder, hvor der så har været større medgang, nej undskyld, omvendt, hvor der har været større modgang end medgang, det kan være alle mulige årsager, ja, det kan jo både være i personligt liv, men i virkeligheden især også i ens faglige arbejdsliv, at det bare ikke virker, man går i stå, dørene lukker, de åbner ikke op. Hvad har du gjort for at holde dig kørende der? Nu har du alligevel en karriere, du kan kigge ud over, ikke? Jo. Jamen altså, jeg tror, jeg har flere nedture på, end jeg har haft opture. Altså, det regnestykke, det er meget nemt at kigge på. Og hvis man går ind og kigger på data på min karriere, så er det også tydeligt at se fra 2002 og 2003 til, ligesom til nu, hvad er det egentlig? Hvad er det for en... Hvor gør grafen? Hvor slår den ud, ikke? Og man kan sige, hvad gør jeg i modgang? Altså, jeg stod med, efter min debutplade, der stod jeg uden en pladekontrakt, fordi at mit pladeselskab fusionerede med et andet pladeselskab. Ja. Og så gik jeg derfra, og så stod jeg faktisk og har udgivet mit debutalbum, og folk de klappede af mig til P3 Guld, og jeg var ligesom det her R&B-håb. Men lige pludselig havde jeg ikke nogen pladekontrakt. Ja. Og jeg var nomineret til en Danish Music Award. Ja. Jeg har ikke nogen ægte forklaring eller sådan en facitliste på, sådan manual på, hvad man kan gøre eller hvad jeg gjorde. Jeg tror bare, at min jeg vil altid lægge min hånd på at sige, at jeg elsker musik for meget til, at man nogensinde kan, at jeg nogensinde kan løsrive mig fra det selv, hvis jeg vil. Forstår du, hvad jeg mener? Altså ja. Så selv når telefonen ikke ringede, og man ikke fik lov til at spille på de store shows, og jeg sad bare og kiggede på alle andre, du ved, vinde priser og alle de der ting. Selv der, jeg ved godt, det er også corny, og det der med ikke at give op, men for mig var det ikke engang et spørgsmål om at ville det eller give op. Jeg har altid lavet musik. Alle, der kender mig, jeg har altid lavet musik. Jeg vil altid lave musik. Det er fandme sejt. Og det er jo også, når det kan virke banalt, det er jo også det der sandheden tit, ikke? Altså, det er jo bare, det er ved med at holde hovedet på bolden, altså. Du kan ikke snyde publikum. Prøv at høre. Når folk kigger på dig på scenen, alle dem, vi stadig kan lide, jamen det er fordi, du kan mærke en oprigtig kærlighed til musikken, altså. Ja. Og jeg ved godt, det er en sindssyg titel at give sig selv lige nu, som jeg gør lige nu. Altså, jeg siger ikke, at der er forskel på mig og andre. Jeg siger bare, jeg tror, det er en af de store ingredienser, som jeg ikke kan gøre for i virkeligheden. Altså det er, jeg bare elsker det så meget. Altså. Ja. Så. Hvis nu man sidder derhjemme, Burhan, fordi det er jo virkelig den næste fase, men er det her så med at gå i stå her i en periode som den her, hvor alle sådan bliver lukket lidt inden, ikke? Ja. I dag har du også muligheden for det der med at sige sådan, okay, nu parkerer jeg lige studiet et øjeblik, nu går jeg rundt, og så tænker jeg, og så går jeg derind, og jeg er klar til at skabe igen. Ja. Ja. Før du nåede dertil, var der vel også noget med sådan at gøre noget hver dag for noget derhen, hvor man er dygtig nok til at begynde at udgive. Er der et råd til de artister, som sidder derhjemme og bare tænker, shit man, jeg håber bare en dag, jeg kan komme til at leve af det her? Altså er det everyday work, eller kan man også godt koble fra og så prøve at finde inspiration og vende tilbage igen? Eller hvor meget er det er knokkel, og hvor meget er det er... Jamen det igen, det er endnu en af de der... Hvis folk havde den håndbog, så ville de jo bare sidde og... Kunne vi alle sammen sidde og tærpe den, ikke? Jamen, hvad er... Altså, det der med, om man er klar til at udgive eller ej, det er en af de første ting, jeg helt klart vil fjerne fra ligningen, fordi hvis du har noget på hjerte, og hvis du selv føler, at du er klar, at du gerne vil bidrage til musik herhjemme og i udlandet, jamen, så skal du gøre det. Ja. Altså, sådan... det der med, om man først er klar, når man kan lave noget, som man... bum, fra den ene dag til den anden, kan leve af. Det tror jeg er en usund tilgang. Ja. Og jeg kan fornemme, at det ligesom er, at det er mange, det er mange mantra, altså i dag. Men som du selv siger, altså der er mange faktorer i det. Altså der er timing, der er talent, der er held,
Der er, du ved, der er så mange ting, der spiller ind, ikke? Altså, jeg udgav 2-3 plader, som ingen rigtig sådan forstod. Og så næsten 10 år ind i min karriere, så begyndte folk at forstå det, ikke? Ja. Det er mange år. Ja, for fanden, mand. Så, og i dag, der jeg skal ikke gøre mig klog på noget. Altså, i dag er der nogle andre fede ting. Jeg hørte et... Jeg så sådan et sindssygt fedt interview med Dr. Dre, faktisk. Det stod jo længe siden, jeg så det. Hvor han snakker om, når folk de spørger ham sådan, fortæl os om the music business. Så siger han, jamen som du selv siger, det hedder music, og så hedder det business. Og du skal styre på begge ting. Og i dag, der ved folk godt, hvad en Porsche Panamera, den koster at lease. Men de ved ikke, hvad et point er. De ved ikke, hvad for nogle, du ved, rettigheder de har. De ved ikke, du ved, alle de her ting, forstår du, mener? Det er ligesom, helt klart. Folk vil hurtigere til fadet, og ligesom at vise det der diplom der, ikke, på håndledet, eller hvor du nu kan sidde, end at tænke, okay, du ved, jeg tænker ikke på i morgen, du ved, jeg tænker 5 år frem. Altså jeg tænker, okay, hvad har jeg gjort i dag, der gør, at jeg overhovedet har en chance om 5 år? Ja. Det er ærligt talt, sådan jeg tænker. Altså. Ja. Jo, men det lyder også til, på det, da vi talte om før, det her med at have et studiesetup, og i virkeligheden have et ret primitivt setup, lyder det også som om, at du i virkeligheden også arbejder meget ud fra det med, at fordi det er så svært at gennemskue timing, publikum, streams, placering, alt det der, det er enormt svært at gøre sig klog på, men det, som der ikke må være svært at gøre sig klog på, det er ens egen musik, og det må aldrig blive for svært at komme i gang med bare at lave den sang der. Og i virkeligheden, jo mere simpelt det er, jo mere kan du trods alt altid finde trygheden måske i at gå i gang, altså med at lave musik, når det er svært. Du siger det. Du siger det. Altså, you said it. Det er en god note til folk derude. Lad være med at bruge for mange penge på at købe studiemonitors og alt muligt. I skal også have penge til at kunne leve, imens I laver musik. Det kan laves på telefoner. Ja, ja. Og du ved, at igen, du ved, altså det er sådan, folk, de er sådan, men hvad for en mic har du, og hvad for en dit og dat, og du ved, og så quote, jeg ved godt, jeg bliver med at quote alle mulige folk, men det er bare fedt. Meget vigtigt at sige, for eksempel ham, der lavede mange af de der Michael Jackson-plader, Bruce Sweden, han siger, når folk siger, hey, men hvad for en preamp har du? Og ham der dude, han siger, hey, prøv at høre, der er ikke nogen, der synger med på din preamp. Der er ikke nogen, der synger med på din nyeste et eller andet, din Adam-højtaler eller din Sony-mic. Sådan noget. Det er folk ligeglade med. Sådan mener? Ja, helt klart. Og du ved, hvad fanden prøver jeg at sige med det? Altså, det er bare, at det ved jeg ikke, fokus ligger meget på... På den her, ikke? Altså, we in the studio, du ved, ikke? Hey, man, lad folk selv beslutte det der. Lad folk selv give dem det. Du har total ret til at gøre det, du ved. Det er sådan, det ved jeg ikke, sådan har jeg det i hvert fald. Altså. Det er fandme også, det er meget lærerigt, det er Burhan. Er du med på, at vi tager et par sådan spørgsmål fra folk fra hoften? Ja, lad os gøre det. Lidt i øst og vest. Bare de er sindssygt nok. Ja, prøv at høre her, der bliver spurgt lidt... Hvad du ser allermest frem til, når du tænker 5 år frem for nu? Jeg tænker 5 år frem for nu. Jamen, altså. Det er et svært spørgsmål. Næh, jeg skal bare prøve at formulere det. Altså i virkeligheden så en af mine største, jeg vil gerne huskes som en af de der entertainere, som var her. Jeg gider ikke engang nævne. Ligesom, hvem jeg gerne vil stille sig op imod, men jeg vil ligesom gerne, der er masser af scener, hvor man kan udtrykke sig, som jeg ikke har stået på endnu, og det gælder alt fra teater til film til, der er mange ting, som jeg gerne vil ligesom rundt og, og du ved, sådan, om 5 år, altså så vil jeg i hvert fald, så har jeg i hvert fald krydset endnu en af de her ting af, som jeg ikke har prøvet endnu. Igen, alt har sin tid, altså. Så. Ja. Okay. Hvor langt er du med en sang, før du begynder at indspille noget? Jamen, der jeg har mit vokalarrangement og mine produktioner i samme arrangement. Jeg ved godt, det er forbudt, fordi den der cracker hele tiden, og den kan slet ikke følge med i mine vokalarrangement og så videre. Men jeg elsker det bare, fordi jeg godt lige on the go, ligesom, og okay, så skal det føles sådan, ikke? Ja. Men vokalen, altså de der final vocals, dem som jeg gerne vil have, kommer på pladen og i radioen og alle de her steder, det er det, jeg gør til allersidst. Så jeg har ligesom indspillet en, en, en,
en solid referencevokal, og jeg har måske lavet omkvædet, jeg har lavet harmonierne, har lavet alle de her ting, så begynder jeg stille og roligt at cutte, som jeg kalder det. Ja. Så det, ja. Jeg ved ikke, om du svarede. Jo, det synes jeg, den er. det tænker jeg, du blev spurgt om 100 gange før det. Ja. Du blev spurgt om, hvilken sang er du mest stolt af at have lavet, og hvorfor? Måske kan du fortælle lidt mere sådan, til dem, der sidder derude og også gerne vil i gang med at lave musik. Ja. Er der en speciel sang, hvor du kan huske, at produktionen var interessant eller står ud i forhold til processen derhen? Ja, det er svært at gøre forskel på sine babyer, fordi de har alle sammen gjort noget for mig, der ligesom, ja. Du ved, i et liveshow, eller i et tv-sammenhæng, eller whatever, ligesom en forbindelse til folk, der ligesom, hvor vi deler en historie, og så videre. Ja. Altså, det er virkelig svært. Altså, man kan sige, hvis vi bare lige holder den sådan fra way back, jeg synes jo stadig, når jeg hører sådan en sang som min første single, den dag i dag, altså den, der bare hed mit navn, så tænker jeg, wow, altså det var balls at udgive sådan et stykke musik, altså det synes jeg. Ja, det, når jeg hører det i dag, så tænker jeg sådan, wow, altså vi må virkelig have troet på det, altså forstår du, mener? Fordi der er ikke rigtig noget omkvæd, og teksten er sådan lidt abstrakt, og der var intet, der lød sådan der på det tidspunkt, ikke? Så den kan jeg godt, altså den og Playground er sådan, hvor jeg tænker sådan, hvornår lavede vi det? Altså sådan kan jeg godt fatte nogle gange, sådan lavede vi virkelig det? Ja. Altså sådan, så. Klart. Ja. Nå okay, prøv at høre, så bliver jeg spurgt, om du nogensinde har følt, at du blev nødt til at gå på kompromis med dig selv, for at lave noget andre vil kunne lide? Det er et godt spørgsmål. Jeg har aldrig følt det i forhold til hvad for en retning jeg vil gå. Jeg har aldrig følt det i forhold til, jeg har aldrig lavet musik, som jeg ikke selv kan lide. Selv min allermest poppede ting, er fordi, igen, du ved, folk der kender mig, de ved, hvad jeg sidder og hører i bilen. Jeg har ikke nogen guilty pleasures. Det er sådan noget, findes ikke hos mig. Jeg hører det musik, jeg kan lide. Ja. Men nu kommer jeg ud på et sidespor. Men det handlede bare om det der med at gå på kompromis. Altså det eneste sted, hvor jeg føler nogle gange, at jeg sådan, altså det er helt klart i mine vokalindspillinger, hvor jeg tænker, okay, altså jeg kan sagtens køre en tur på at lave de vildeste adlibs og runs og gøre det virkelig kompliceret i mine vokalarrangementer og bum bum. Men der kan jeg godt nogle gange være bare sådan, okay, man mister budskab, man forstår ikke... du ved, altså det her, der bliver sagt, det skal bare forstås en til en, du ved, så jeg må ikke ligesom pakke det ind i for mange skills i virkeligheden. Altså, det gemmer ligesom til liveshowet i virkeligheden. Det gemmer til liveshowet, eller sidder og hører det derhjemme selv, eller du ved, lytter til nogle af de her, der er masser af musik, hvor jeg tænker sådan, det er musik, som jeg aldrig vil lave, men som jeg elsker, altså hvor folk bare, altså de er fuldstændig vanvittige, ikke? Altså, så... Ja. Klar, okay. Prøv at høre, der bliver også spurgt, om du kan prøve at beskrive en arbejdsmetode, som du bruger i dag, som ikke har ændret sig siden den gang, du var ung. Ja. Og i virkeligheden er det måske en metode, man allerede kan begynde at træne nu, mens man sidder derhjemme, hvis der er et eller andet der. Altså i forhold til sådan noget med for eksempel sang op, altså at varme sin stemme op for eksempel. Ja. Det har jeg, det, der vil jeg ikke, der er jeg ikke nogens helt, altså der vil jeg slet ikke, jeg kan ikke blære mig med noget specielt jeg kan. Det som jeg gør, det er at jeg lytter til nogle af de, hører for eksempel Stevie Wonder, inden jeg skal på, og så ved jeg, at nogle af de her sange her, de tager mig med ligesom i rundt i registret. Ja. Så jeg synger i virkeligheden bare med på andre sange, så jeg står ikke og laver sådan nogle, du ved, et eller andet sindssyg øvelse, jeg har lært. Selvom jeg har sunget Københavns Drengekor, hvor vi lærte den ligesom om. Men det, jeg ved ikke, hvor meget af det, jeg bruger. Altså, men det er noget, som jeg altid har gjort. Det er bare, ligesom, inden jeg går på scenen, der synger jeg med på andre folks sange. Ja. I studiet, der begynder jeg, altså lige så snart, at jeg har akkorderne, jeg har melodierne, så begynder jeg stille og roligt bare at hive trommelyd ind. Det er sådan, jeg altid starter. Altså. Ja. Prøv at høre, nu sætter jeg noget automusik på, fordi tiden er fløjet af sted. Nej, hvor kedeligt. Ja, det er så vildt, mand. Det går bare så hurtigt, når man snakker. Tusind tak, mand, fordi du har lyst til at høre. Prøv at høre, vi kan lave en part 2 anytime, du har lyst. Jeg elsker at snakke om de her ting. Hvor er det fedt. Og det er også fedt, Burhan, at høre
der sætte ord på nogle af de her ting, som, som jeg også synes, man lidt for sjældent har hørt fra din side. Det er ikke din egen skyld, fordi når man kommer til dine koncerter og hører din musik, så tænker man det. Ja. Og det er vildt inspirerende at følge med i, og også følge dig på Instagram, fordi man kan sagtens se, den her side af dig. Men det der med at få sat ord på det nogle gange, er bare enormt lærerigt for os andre, og for alle dem, som sidder og lytter med, fordi at... Det kræver en god samtale, altså det kræver en, der stiller de gode spørgsmål, så tak. Det er mig, der takker. Prøv at høre til allersidst, Brun. Hvis nu man sidder derhjemme, og nu tænker sådan, okay, når de har snakket færdigt, så skal jeg bare i gang, så skal jeg finde det her frem, og jeg skal downloade det program, og så skal jeg høre. Ja. Hvad vil være dit bedste råd for at bruge de næste 2 uger på noget produktivt, hvis man i dag godt kunne tænke sig at stå der, hvor du måske står, eller i hvert fald bare blive dygtigere til musik? Jamen, find et eller andet lille keyboard. Jeg har lavet masser af beats på min laptop, hvor jeg bruger, hvad jeg trykker på, hvad hedder det, shift, hvor der dukker et lille keyboard op. Ja. Hvor jeg så sidder på bogstaverne, og ligesom, jeg tror bare, det der med at være, ikke at være blufærdig, eller sådan, det der med bare, altså, prøv at sige, okay, nu tager jeg den her kort, og så nynner jeg bare en eller anden melodi. Det der med at prøve at skabe, altså, det ved jeg ikke, sådan... ukontrolleret. Ja. Det tror jeg helt klart er vejen frem. Altså, søge, være nysgerrig, du ved, eksperimentere, hey, hvad kan gå galt? Altså. Og hvis man lige skal se en af de der live-DVD'er, du har refereret til, og lige have en god oplevelse også bare, hvad kunne man sætte på så? Okay, så skal man se en af de vildeste live, hvor jeg synes, at live-arrangementerne er sindssyge hele vejen igennem. Ja. Så skal folk gå ind og se Usher fra Puerto Rico, den koncert, der blev sendt der. Prøv lige at tjekke det band. Jeg kan alle roller, alle keyboard-roller, alle guitar-roller, alle drum-fills. Altså, det er i hvert fald noget af det, som, hvor jeg tænkte, okay, det er så sindssygt arrangeret det her, jeg forstår det ikke. Altså. Så. Okay, prøv at kæmpe, kæmpe anbefaling. Og Burn, jeg kan se, der er mange, der har efterspurgt, om du ikke nok vil synge eller gå live selv en dag. Det vil jeg bare sige til folk, hen og følg Burhan. Det kan være, det sker lige pludselig i den her periode, at der popper et eller andet op. Tak fordi du var med, mand. Tak skal du have, min ven. Pas på dig selv, ikke? I lige måde. Hey, vi ses. Hey.